Hej, skytte! Så blev det oktober måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og ønsker du at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så klik ned i hjørnet og send mig en besked, og så finder vi ud af det. Jeg får rigtig mange henvendelser omkring, hvad mine priser er, og prisliste kan du finde under min Facebook-side, under fanen Tjenester. Det giver ikke så meget mening, men det er altså sådan, Facebook har valgt at sætte det op. Og der står alle mine ydelser og priser inde. Er der noget, som du mangler, så skriv til mig, og så laver vi noget, der passer på dig. Jeg vil også sige, at jeg kommer til København den 27. oktober til Halloween-hygge. Og det er et gratis arrangement i Frederiksberg, hvor dig, der er skabstarotter, har mulighed for at komme og lære at lægge tarotkort eller få nogle fif til, hvordan du bruger kortene. Det kræver dog, at du har noget kage med, fordi vi skal ikke glemme hyggen. Jeg vil have mit famøse heksekostyme på, så om ikke andet, så kommer få et lille grin. Du er i hvert fald mere end velkommen, og det koster ikke noget som helst. Og har du ikke noget kage, så finder vi ud af det. Så må vi nøjes med kaffen. Det er oktober, og du skal have nogle kort. Der sker virkelig meget for skytten i den her måned, og jeg har trukket mange kort. Så hold på hat og briller, det her går stærkt, og det går hurtigt, og jeg har mange budskaber. Fordi du befinder dig altså i en situation lige nu, hvor vinden blæser om ørerne på dig, og du kan ikke finde hoved og hale i noget som helst. Det er et stort kaos, du har mistet overblikket, og det er en virkelig træls følelse. Det er ligesom om, at du bare ser, hvordan tingene smuldrer omkring ørerne for dig. Fire mønter handler om at være lidt reserveret, sidde på sin pind, skulle jeg til at sige, og passe på sin dyrbareste skatte. Så hvad er det, du passer på? Er det dit hjem, hvor der ikke er nogen, der må komme ind over din dørtærskel? Er det omkring dine finanser? Handler det i virkeligheden om, at du beskytter dig selv? Og hvad er det, du beskytter dig selv for? Fordi det er ikke ret sjovt at være ham her. Han sidder og drømmer om det, der er bag de fire mure, men han kommer ikke nogen steder, fordi at han er så on guard på den her kiste. Han sidder endda med ryggen til fremtiden, så det er ligesom om, at du ikke rigtig ønsker at rykke dig nogen steder, til trods for, at du har brug for at rykke dig, fordi der er virkelig vind, der er virkelig kaos om ørerne på dig. Når det så er sagt, så har jeg altså også sagt alt det værste. Men det var måske også slemt nok. Du er nødt til at tage en beslutning. Du er nødt til at tage en beslutning om, at der skal foretages nogle ændringer. Tingene kører ligesom i ring. Vi har 8-tallet heroppe, uendelighedstegnet. Så tingene kører i ring. Det er ligesom om, at det er pest eller kolera. Du kan ikke rigtig finde ud af, hvad for en beslutning du skal tage. Du står på den her vippe. Du ved, der skal ske noget nyt. Men du tør ikke at rykke med ørerne. For tænk nu, hvis du falder ned af den her vippe, at du mister overblikket. Men hold nu op, du har jo allerede mistet overblikket. Det kan ikke blive værre. Det kan ikke blive værre, end det allerede har været. Så tag nu en beslutning om, at nu skal der ske noget nyt, altså, den her heks står virkelig målsat, og der er balance på den her vippe, så tro nu på dig selv, og tro nu på, at det godt kan lykkes det her. Det er hårdt arbejde. Det er hårdt arbejde at komme dertil, hvor der er harmoni på vægtskålen. Og du er i fuld krig med at få styr på tingene. Og du kan ikke, altså, Rom blev ikke bygget på én dag. Ting tager tid, men du ønsker, at tingene skulle helst have været sket i går. Og sådan er tingene altså bare ikke. Så accepter et midlertidigt kaos, fordi der bliver ikke ved med at være kaos. Du knokler jo for at få sat tingene i orden igen, så det matcher til dine behov. Det er det, de 8 mønter kommer for at sige. De 6 stave
fortæller, at der kommer harmoni, der kommer balance igen. Når vi har 6 dage, så er vi i overflod. Vi har masser at give af til andre. Vi har overskud, og vi har overblik. Vi har i øvrigt fuglen Fønix på kjolen her. Og fuglen Fønix symboliserer en ny begyndelse. Og du har allerede taget valget om en ny begyndelse. Det tog du valget om her. Selvom du ikke rigtig vidste, hvad det gik ud på, men det er jo det, du har knoklet for. Du har virkelig knoklet i den grad for at få tingene til at falde på plads, og nu begynder det at falde på plads. Og udover det ved at falde på plads, så er du altså også virkelig viljestærk, og du er god til at få sat grænser. Du bliver i hvert fald bedre til det, særligt her i oktober måned. Når vi har svær, så er vi altså også gode til at kommunikere. Vi er gode til at ytre, hvordan er det, jeg har det? Hvordan er det, jeg føler det? Hvad er det, den her situation gør ved mig? Og du bliver bedre til ligesom at formidle det, du har på hjertet. Og det fører guld med sig i den anden ende. Der er altså også nogle af jer, der vil møde en kærlighedspartner eller en sjæleven. Vi har 6 bærer. 6 bærer, det er det, jeg plejer at kalde for give and take. Kortet, for det er ikke til at se, hvem der giver og hvem der tager, og i virkeligheden er det jo ligegyldigt, fordi så er der balance på vægtskålen. Så lyt til dine venskaber. Er du single, så hold øje med en partner, som rent faktisk vil dig det bedste. Dog tager du sårene lidt på forhånd, fordi vi har 5 bærer, og 5 bærer handler altså om at være ked af, at der er væltet 3 bærer. Hun ser slet ikke de muligheder, der er lige bag ved hende, så jeg har altså lyst til at sige til dig, kære skytte, at du er nødt til at ændre dit mindset. Altså, du er simpelthen nødt til at ændre dine tanker, fordi du er simpelthen så fokuseret på de ting, der ikke fungerer. Du er nødt til at fokusere på de ting, der fungerer, for der er så mange ting, du lykkes med her i oktober måned, men det er ligesom om, du kun vil gonk dig selv i hovedet for de få ting, der ikke fungerer. Så hold lige op med det. Når det så er sagt, så har du altså fået 3 mønter, og 3 mønter, det handler om at anskue tingene fra en lidt mere kreativ vinkel af. I det her tilfælde, der står de 3 venner, de har alle sammen malet på det her maleri, og i virkeligheden handler det om, at du har brug for indsigt fra de her mennesker i dit liv. Er der noget, du er i tvivl om? Så spørg dine kollegaer, spørg dine venner, spørg dine kammerater, veninder, whatever. Spørg dem til råds, fordi de formår altså at se tingene i et andet perspektiv, end du gør på nuværende tidspunkt. Fordi du er lidt for meget i dit eget hoved, du er lidt for meget i forhold til... Du er ikke særlig konfliktløsende. Du skaber konflikterne inde i dig selv, og det er det, du skal væk fra. Men alt i alt, så bliver det altså en måned, hvor der virkelig er, magi på spejderdrengen, skulle jeg til at sige. Vi har magikeren, og magikeren, han kommer og rusker lidt rundt i alle vores energier. Vi har de 4 elementer, og der er 4 elementer i tarot. Så udover at du er lidt udfordret på følelserne, så er du udfordret på dine tanker, på den måde, du kommunikerer på, og på din økonomi. Men som sagt, magikeren kommer altså og skaber magi, så vid, at tingene falder på plads. Tingene bliver bedre. Også her i oktober måned, men det er ikke sikkert, at du kan se det. Det er ikke sikkert, at du kan mærke det, fordi du tager sårene på forhånd. Hold lige øje med den her eventuelle kærlighedspartner eller nye ven, der er på vej ind i dit liv. Ære handler om, at du har brug for at trække vejret. Så husk nu at trække vejret helt ned i maven og ikke bare overfladisk. The unseen handler om, at nu har du været i mørket i lang tid, nu er du på vej ud. Du er på vej ud i lyset, du er på vej ud mod nye tider og nye dage. Altså, yearning handler om at længtes efter kærlighed, handler om at længtes i det hele taget. Og nu får du altså den her kærlighed. Og prøv lige at se, hvordan det skyller ind med vand. Så der er altså store følelser her i oktober måned. Så har du fået receptivity, og det her ord, det har jeg altid svært ved at sige, men det handler om at give dig selv lov til give dig selv lov til at modtage, men også at give dig selv lov til at give og give til andre.
Det har du ikke været åben for tidligere, men nu begynder du altså at åbne op for både, altså for at give og modtage. Det er mere eller mindre det samme kort. Divine Magic, ved at der sker magi omkring dig her i oktober måned. Soulmate relationship handler altså om, at for nogle af jer, der handler den her person, det er altså en soulmate, der er på vej ind i dit liv. Vi har jo et DNA'et her, så I er virkelig stærkt forbundet. Og der er ikke et spørgsmål, om der er kemi, for der er virkelig kemi. Det er sådan noget, alle kan se og lugte på afstand. Så hvis du er i tvivl, så er det ikke den person. Treasure chest handler om, at du får altså en gave her i oktober måned. Og en gave behøver altså ikke at være en eller anden rigdom. Det kan altså også være en gammel bekendt, som har betydet rigtig meget for dig, lige pludselig dukker op i dit liv igen. Det kan også være på den måde, at du bliver beriget. Waves of prosperity handler om, at kærlighed og overflod kommer ind i dit liv. Og tænk nu de positive tanker, fordi det har altså en tendens til at booste dig. Så har vi contemplation time. Spend time alone meditating upon what you truly desire. Så gør dig opmærksom på, hvad er det egentlig, du virkelig ønsker. Og så manifestere det. Skriv det eventuelt ned. Skriv det ned på en sætning, så du siger det her til dig selv hver evig eneste dag, gerne på det samme tidspunkt. Måske til din morgenkaffe. Consult an expert handler altså om, at for nogle af jer, der vil det altså være godt med noget ekspert i forhold til alt det her kaos. Så for nogle af jer vil det altså være godt at få en tur til en terapeut, en psykolog eller i det mindste en professionel, du kan snakke med. Tranquility handler altså om at trække stikket og gøre noget godt for dig. Måske skal du en tur ned til den lokale massør. Måske laver din bedre halvdel et fodbad til dig, og så du kan få høvlet noget af alt det her gamle hud af og få smurt fødderne ind i nogle dejlige olier. Whatever der er lækkert for dig. Måske det er en tur i værkstedet, hvor du kan høvle eller banke i noget træ, men noget tid, hvor du er alene, altså. Og så har du fået mother healing. As your feelings forward, your mother heal, your desires manifest more rapidly and accurately. Så tingene falder altså på plads for dig i forhold til energierne med den her, i forhold til din mor. Så måske er du mor og har brug for healing fra universet. Måske er det din mor, din mor, der har brug for healing. Og så har du fået alchemy. You have the merge touch right now, and every project you begin turns to gold. Så ved, at uanset hvad du sætter din næse op efter her i oktober måned, så kommer det til at blive rent win-win. Jamen altså, kan man få det bedre? Jeg spørger bare lige. Så er vi kommet til krystalkortene, og du har fået to i den her måned. Og det første kort, du har fået, det er en Moldavit. Ukonventionelt. Altså, i øvrigt også et skodord. Dine unikke kvaliteter er en vigtig del af dit livsformål. Det er okay at være og føle sig anderledes end andre. Passer jo perfekt nu, når jeg ikke kan udtale ordet. Tyrkis, spirituel rejse, dine sande overbevisninger bliver mere tydelige for dig, hvilket gør, at du foretager nødvendige ændringer i dit liv. Se bare lige der, skytte. Du kan ikke få det bedre. Altså, det bliver en fantastisk oktober måned for dig. Tusind tak, fordi du fulgte med. Tak, fordi du liker, deler og kommenterer min opslag. Jeg bliver simpelthen så glad for hver eneste kommentar, der kommer. Jeg ønsker dig en fantastisk måned. Smid mig en besked, hvis du ønsker en læsning, og ellers så ses vi igen i november til endnu en læsning. Ha' det fantastisk. Hej hej!